Hej, jeg hedder Kenneth. Hej, jeg er Sør. Holder du jul, altså? Nej, men jeg kan stadig ønske alle OB-fans glæde jul. Nå. Må vi ikke svine nu til? Nå. Hvem der har dårlig stil og sådan? Jo. Må vi gerne? Opdatering af dårlig stil og hvem der tager længst i badet. Det må du gerne sige. Hvem er den grimmeste på hold? Okay, you hold. Because you have hafla ideas. Hvad skal vi sige? I don't know. Skal vi snakke den her, eller hvad? Ja, det er en fordel. Come on. Vi skal have Maxim. Hey Maxim, kom Maxim. Må vi have ham med? Okay, kom Maxim. Kom, brate. Kom her. You need to speak Danish, okay? Nah. Yeah. Give me. We ready? Vi vil gerne ønske alle en god jul. Say after me. God jul. God jul. Og godt nytår. Og godt nytår. How you say in your language? What is this? Gula? No. Merry Christmas. Merry Christmas. Счастливого Рождества. Huh? Счастливого Рождества. Счастливого Рождества. Til alle sammen. Рождества. Lad os vise var. Рождества. Bosnisk. Sretan Božić. Света Божий. Sretan Bosnisk. Босния мафия. Ukraine Mafia.